Så Taarbæk IF, og det står for Taarbæk Idrætsforening. Jeg vil godt vise jer en taske. Den har så mange rum, at jeg ikke kan tælle den. Og så er der sådan en rigtig smart rum her, som er til støvler. Og så det der logo, det sejeste logo i verden.